on Beamall. Der bliver hedet godt i Patrick Mortensen derinde. Karl med venstre, det ligger godt. Sparket i kassen, Jani Serra ekspederer den det sidste stykke årsregen. Og AGF får jublen til at bryde ud på Serra Spark. 1-0 inden den halve time er spillet. Højre ben, venstre ben, højre ben springer over, venstre ben ud af skruet. Det er et spørgsmål om det er offside der, men det er der ikke på Jani Serra over i det bæreste område, så vidt jeg kan se. Godt sparket ind. Ind bag bagkæden foran målmanden. Der er mange spillere potentielt i vejen for bolden, så de tager sig tiden derude, sætter det store blå skilt på stadion her. Det skal selvfølgelig tjekkes om og hvis der er offside på Serra. Hvis der ikke er, så har han scoret for anden gang. Ja, jeg tror, det skal være Patrick Mortensen, hvis der er nogen. Altså her. Der går han jo efter bolden. Jeg tænker på, om han er strafbar. Ja. Det kan han sagtens være. Det skal i så fald være for at genere, hvis ikke han rammer bolden. Tone er i en offside-position. Spørgsmålet er, om han er strafbar, om han måske endda går. Men også glidet noget rundt. Ja, måske skal han lidt længere knuppe på. O'Day. Kallesø. Ind mod Bundgaard. Bærer stander lidt som mod. Straffespark til Anders. Straffespark til gæsterne. Og Nordli, der bliver væltet. Og advarsel til Mølgaard. Borgård er lidt på bagkanten. Se her. Der er kontakt, og der er strafspark. Det er der ingen tvivl om. Ja, fastholder med ryggen til bolden. Han har jo ellers set, hvor han har sin modstander. Ja. Så det er jo egentlig utroligt, at han kommer på bagkant. Nej, men den dygtige Mølgaard, må jeg bare sige, det er store mod. Nu står han over for Bailey Peacock Farrell, den nordjyske landsholdsmålmand. Men Bundgaard er iskold i det kølige efterårsvejr, og Randers er tilbage i det østjyske derby. Ja, udligning kort efter, at de var kommet bagud efter en dominans. Lige for oven. Det piver ned over Sears Park, ligesom den her bold. Piv ind i netmaskerne. Ja. Sikkert, når målmanden ligger over i den anden side. Og umiddelbart efter den udligning skal der skiftes ud. Links. Godt set. Brandhoff knokler. Ja, det er godt i spil. Bæk. Tobias Bæk har for alvor fået det mål for den. Og AGF er på vej mod 3 ustyrlig vigtige point i kampen om top 6. Her får vi den dybe bold. Første omgang kontrolleret. Der kommer den gode løb. Og det gode indlæg der for Lot Svæv med kraft sender han så hovedstødet ind i netmaskerne her. Og i øvrigt er det Frederik Brandhoff, der kommer ind og har en afgørende aktion, på trods af, at jeg sagde, at bænken ikke rigtig havde noget at skyde med. Det havde han, Brandhoff. Ret skal være ret. Flot sat ind. Viljestærkt og godt slået ind. Og Bæk. Ja, jeres pølser væk. Her på Sears Park. Frygten for endnu en mislykkes aften, hvor de ikke formår at få det hele med. Jo, det er den godt forbi. Og Poulsen er helt op og ringe. Jubel over, at det ikke lykkes for Randers, det her. Randers er jo fordi, at det er så paradoxalt, at det sker her. Prøv at se jubel her. Prøv at se Poulsen i midten bagefter. Ja, man fik vi det ikke lige med. Han er helt op og ringe. Ja. Her har jeg ham. Han vil godt vil vinde der. Han jubler mere end da de fik medaljer. Nu skal vi lige hive den her i landet. Ikke over endnu. O'Day danser rundt for at finde plads. Brandhoff står i vejen. Trækker et gul kort. Nyt frispark til AGF. Til Randers, undskyld. Et gul kort til AGF. Nu får han 2 gul kort. Ja, han sparker bolden væk bagefter. Ja, to forseelser. Gul rødt til Brandhoff. Det kan ikke betale sig. Først for at rive sin modstander om kul, så får sparket bolden væk. Ja, det er virkelig dumheder, det her nu. Altså, ja, på mange planer, ikke? Ja, det er det. Han har været afgørende. Nu mangler de ham i den her kamp. Og personligt, han har lige været inde og bevise i flere momenter, hvor fremragende han faktisk kan være. Nu har han jo i karantæne. Jamen, det er da helt håbløst. Altså, de her sidste minutter her, det bliver da også tællende. Altså, nu skal AGF til at forsvare sig med en mand i undertal.
og hvor alle bolde bliver sparket op til dueller, nedfald og,